Det skal vi være 2 og 2 mod hinanden, eller mod... Ja. Så her er han. Lige her på gulvet. Nej, nu er det væk. Nej, det ligger der. Er det ikke, du har taget, eller hvad? Ja. Nu har jeg taget det. Har du så et i din riffel nu, eller hvad? Ja. Hvad nu der Lange er med på sådan en kamp, eller hvad? Ja, så skal vi lige væk fra hinanden der. Skal du have det magasin her, eller hvad, Lange? Jeg prøver at smide det op igen. Jeg kommer lige op igen. Lige her. Lige her. Løb for langt. Lige her. Der. Nej, jeg er ikke. Så kommer jeg op igen. Nå. Vi er begge to. Ikke startet nu, Brian. I ligner begge to hinanden, og så MP5'er. Det er godt. Det var der, Brian, ikke også? Det er lige sådan her, der kan se. Ja, det kunne jeg godt. Har du så ikke 2 nu? Jo. Hvad alle de her døre, vi lukkede før, de blev åbnet igen, det ved jeg godt, det gør. Jo. Det er mig, der har gjort det for at gøre det lidt hyggeligt. Jeg kan høre nogen liste rundt her. Men når skal vi tælle til et eller andet? Jeg ved, hvor det skyder allerede. Det var Brian, var det ikke? Peekaboo. Jeg kan høre ham skyde derude. Men der er et eller andet bug ved det her, fordi jeg har lavet symbol på hele tiden. Det er sikkert fordi du har... Prøv at lade den en gang, så har du garanteret kun det inde mod magasinet lige. Ja, ikke? Jo. Ja, det er jo sygt. Nå, men er vi i gang så, eller hvad? Nej, for helvede, står lige herude foran. Og man må ikke sidde stille af camp, skal vi ikke sige det? Jo. Jo, det er min favorit. Jo, det er i orden. Er vi klar? Ja. Så er vi i gang, eller hvad? Ja. Okay, du får en chance, jeg løber væk, så får du en chance til at lige at bevæge dig opad. Det vil være lige meget, tror jeg. Hvad er det? Alle mine ting er ruined. Skal jeg lægge et våben til dig også, eller hvad? Jeg bløder ikke eller noget, men jeg fik en fracture. Okay. Jamen, så er vi i gang igen. Det er lort, mand. Hvad sker der? Hvem var det, jeg skød imod der? Hvad sker der? Hvorfor kan vi ikke ramme hinanden? Der er så mange bokse i fængslet her, tror jeg. Er du ude? Jeg er ikke. Man kan ikke komme ind og se, hvad I andre spiller, eller hvad? Nej. Jo. Det er det helt. Ja, det er da pisse til, at jeg har ikke flere bønder, og så har jeg kun 2 skud i den der skole, så. Vil du ramt hårdt dig heroppe foran? Jeg kan ikke gøre en skid. Ramte dig, Thomas? Ja, ja. Nej, gør han. Og det er sgu da håndgranat.
Nej, pis. Nu er jeg ramt dig, eller hvad? Så ved jeg sgu ikke. Pis. Ja, nu er det skide engang. Nå, du var herinde i fængslet? Var det ikke dig, du skød mig, eller hvad? Jo. Der var Brian, var? Nå, men fordi jeg sad sigtet på dig. Jeg havde et skud tilbage, det virkede. I Magnum. Nå. Så skal jeg bare have René. Ja. Eller han skal have mig. Nå, det er det, Thomas. Ej, det bliver meget, for han har den AK, og der er han skide AK. Nej, han fik jo et skud af shotgunnen af mig fra starten af. Nå, så hopper jeg ind på en public imens. Ja, det gør jeg sgu også. Skal vi tage med nogle stykker på? Jeg kan godt forstå. Ja, 21 ud af 40, så kan I godt komme ind, når I er døde. Hey, Jeg skal lige lade vand, så kommer jeg ind bagefter. Lange, eller Brian, jeg fik optaget kampen på video. Nå, fedt. Du skød med begge ben, jeg kunne ikke forvære mig. Okay, men det var da sjovt, fordi vi stod næsten lige over for hinanden, og vi plukkede. Jeg plukkede det med 6 gange med shotgunnen. Jamen, jeg kan godt sige, at det blev helt sort foran. Jeg tror, nu døde jeg. Så døde jeg sgu ikke alligevel. Så skød jeg. Din saten. Hvor er du hen? Så du bare gemmer dig. Ej, jeg er lige løbet rundt, og hold nu op. Jeg løber rundt som en satan, nu skyder. Du bare gemmer dig, gør du. Nej, det gør jeg ikke. Det lover jeg. Kender det ret, så står du over i fængslet. Er du egentlig på en nu, Thomas? Ja. En med mange på, eller skal vi lige love det først? Jeg var taget en, der var 21 ud af 40 på. Okay, det her er det. Jeg ved det faktisk ikke. Det var en 2 hours restart hed den i hvert fald. Du bare gå ind og kigge under Brandon, Thomas. Eller Brian. Ja. Men der har jeg telefonen, der gør nok. Brian, Jeg kan høre en, der lader. Ja? din mikrofon den gik amok. Sådan der. Hvad for noget? Den var bare aktiveret her. Hvor er du henne her, Thomas? Hvem er det, der sagde noget? Unconscious. Se jer. Om det var fordi du havde den AK'er der. På den der lille knaldpære. Kæft, så tager lang tid om at lade, mand. Klik. Klik. Så er det hvem, der har været bedste health. Er det bare, jeg skal først reload. Jeg tror alt det er ødelagt til, hvad jeg har. Ej, jeg døde. Hvem vågner så først? Jeg dør, fordi mit det blev helt mørkt. Nu forsvandt alt værktøj og alt det der. Jeg står stadigvæk unconscious. Ja, det gør jeg også, med mit værktøj forsvandt. Det gjorde mit nu. Jeg fik sagt, hvor mange skud i den AK. Nå, you dead. Jeg er stadig unconscious, står der. Jeg er død. Du ramte over mig lidt før, så jeg har blødt lidt længere. Ja, jeg er ærgerligt, ikke have et magasin med sådan en AK. Men jeg havde jo kun 30 skuds magasin. Jeg er død. You're Ja, jeg er dead. også død. Exit. You're dead. Tak for kaffen. Ja, tak.
Hvor vi hen her der? Det er den der. Bedst Jamen, jeg er elektro. Ej, jeg var lidt heldig, at jeg kom op og sådan en vinkeltrappe, så lå der en på gulvet med ryggen til mig. Det var lidt heldigt. Okay. Gummistøvler. Fedt. Jeg er i byen med fængsler og de 2 bakker. Jeg er i 3 byer væk fra min Nova. Og ellers finder sig slagvåben, og der er så mange på. Der er der rigeligt på i hvert fald. Ja. Der er lige en spade her. Det er ikke. Kun noget af en spade. Ha! Så lader vi. Åh ja. En halv skovl. Ja. Jeg er ligeglad. Den var henne.